Kasper Ibsen, 66 minutter skulle det tage for dig at spille dig i anden runde her ved Yonex DM. Hvad var forskellen på dig og Christian Midtgaard i dag? Jeg synes faktisk, at jeg finder viljen frem. Det virker som om, jeg ville lidt mere til sidste tredje sæt, hvor han slår måske lidt op i banen og laver nogle nemme fejl, og han mister måske lige fokus. Altså, jeg vinder en rigtig god duel til 17-14 i tredje sæt, hvor jeg tror, den knækker ham. Du er nede 11-7 i tredje. Hvad tænker du der i opholdet? Jeg lyttede egentlig bare mest til, hvad Tanja sagde, og så prøvede jeg at tage det med ind på banen. Hvad sagde hun? Det handlede meget om, at jeg skulle møde boldene på forbanen og ikke stå stille og få noget god arm på os, noget bevægelse i det hele taget. Du siger det 5 til DM. Hvad er din, målsætning? Er det at holde seedning, eller skal der mere til? Altså, min målsætning, den er der helt sikkert at holde min seedning, og som vi ser, altså, jeg synes også, jeg har muligheden i den kvartsfinale, hvis jeg når dertil. Det er Joachim Persson, og ham har jeg slået før. Så jeg var absolut tilfreds, da jeg så lodtrækningen. Så du har varmen og klar til at tage en omgang mere? Ja, det har jeg.